Nu skal vi se, hvordan den her bold dur. Lavet ud af papir og tape. Nu skal jeg vise jer, hvordan man jonglerer med den. Den er rigtig god. Nu skal vi vise, hvor god den er til at skyde. Den er overhovedet ikke nogen fejl, der kan ske. Til at vise en god aften. I dag er Kurt Bent død ved at lave en reklame med sin nye bold. Den koster 500 kroner i Fakta. Og jeg havde købt min egen. Nå, her kommer et billede af Kurt Bent. Hej hej.